Hej, det er så Jack. Det er første test af Quickkassen fra årsiderne. Og i den forbindelse, så vil jeg lige lave en lille video. Og den er faktisk tilegnet dig, Misse, fordi at du anbefaler det kraftigt. Og jeg starter faktisk uret nu. Og så tester vi lige om, hvor lang tid det faktisk har. Sig som lidt. Hej igen. Nu har jeg faktisk gået i gang med det første, der står på opskriften, og det er guarani. Jeg tror nok, det udtales sådan. Det skal skylles, og det skal koges. Og next step, det er grøntsager og lomo. Det er så maden. What the fuck? Det har taget 33 minutter at lave det her delicious mad. Og det synes jeg faktisk er meget god tidsramme i forhold til, hvad der står på opskriften. Så lad os nu lige se, hvad ungerne siger. Tjeneste. Hvad? Det smager mega godt. Det smager godt. Gør det det? Men ser det ikke lidt sjovt ud? Jo. Jo. Det kan ikke rejse dig op. Nu har vi faktisk spist vores mad, og ungerne virker til, at de synes, det er okay. Så lad os lige tage en runde. Lukas, hvad siger du til det? Det smager godt. Nå, hvad var der godt ved det? Det var saftigt. Okay. Hvad siger du, Julie? Store Julie? Det smager godt. Er det rigtigt? Ja. Kunne du godt lide det? Har du smagt det før? Nej, Nej. det har jeg. Kunne du tænke dig at prøve det igen? Ja. Ja. Hvad lille Julie? Ja. Hvad siger du til det? Det smager godt. Kan du godt lide det? Ja. Nå. Det Skal var vi lige prøve at noget se, hvor meget der er tilbage? Nu bliver det svært. Wow, ikke særlig Jeg har meget. spist det hele. Har du spist det hele? Ja. Og kødet også, det er også væk. Nå, men indtil videre, så er det faktisk en stor succes.